mig og Lunde. Vi har sociale problemer, vi har det ikke godt rundt om andre personer. Mig og Lunde. Vi har sociale problemer, vi har det ikke godt rundt om andre personer. But me! But me! But me! Jeg har en masse problemer, fordi jeg er socialt spaceret. Og mig bygger man hot snakker konstant om, at vi har onaneret. Handy, jeg kan ikke snakke, fordi jeg er en almindelig fissepik lort. Hvis dig rører mig, tror jeg får bakterier på mig. Jeg er sindssyg mand, fordi jeg har røget hash, cannabis og kokain slip. Men selvfølgelig også fordi der er noget galt op i min hjerne. Faktisk kan jeg ikke engang klare simpelt ærne. Hvis du prøver at snakke med mig, befinder jeg mig i det fjerne. Jeg sniffer tus, kus, tus, snus og får mit land til sus. Jeg spiser lus! Mig og Byggevenhold, vi har sociale problemer. Vi har det ikke godt rundt om andre personer. Mig og Byggevenhold, vi har sociale problemer. Vi har det ikke godt rundt om andre personer. Jeg er bygget med en hold, skal vise noget flot, men folk siger, at det er skråt. Jeg prøver så hårdt, men alt går ikke godt, for de siger, at jeg lugter af snot. Kokain, metamfetamin, stearin, lim og benzin, det tager jeg ikke. Kom shot, blowjob, cream pie, slik, lidt på udvidet pik, men der er stadig problemer med slik. Jeg må tro, fordi mit hjerte ikke dur, i mit hjerte føler jeg for meget smerte, når jeg siger, jeg er færdig. Det er sjovt, indtil at man får at vide, at man ligner slik flår. Jeg ved ikke, om det er et ord, men som jeg sagde, nu gør mig at lortemad, det forstår jo ikke spor. Mig og Byggevenhold, vi har sociale problemer. Vi har det ikke godt rundt om andre personer. Mig og Byggevenhold, vi har sociale problemer. Vi har det ikke godt rundt om andre personer. Gangnam Style! Gangnam Style! But me! But me! But me!